Velkommen til Gospel Miracle Program. Mit navn er Peter Kapil Hansen. I dag vil jeg op opmuntre dig, og jeg giver dig en helt speciel opmuntring, og det er, at Jesus han kan gøre det umuligt i dit liv muligt. For Jesus er intet umuligt. Han kan, han kan gøre præcis, hvad du har, han kan give dig præcis, hvad du har behov for. Han kan møde alle dine behov, fordi intet er muligt for ham, fordi han er Guds søn, han er Messias, han er Guds eneste søn, og han er en del af Gud selv, Jesus Kristus. Han er det levende ord, og han kan skabe nye ting i dit liv. Han kan give dig helbredelse og frelse og nyt liv og fred. Der er en historie i Bibelen om, hvor Jesus han er ude at prædike på en stor åben mark, og hvor der er over 5.000 mennesker, der lytter på på et tidspunkt, så bliver det så sent om aften, at det er for sent at sende mennesker hjem, fordi det er så mørkt. Men der er ingen mad. Så hvad gør Jesus? Han ser, at der er et behov for tusindvis af mennesker. Og hans disciple kommer til ham med de her ganske få brød og nogle få fisk. Og Jesus siger til dem, jeg vil give dem alle mad. Han tager de her få fiskerbrød, og, og han vil dem. Og lige pludselig, så er der bare mad nok til mere end 5.000 mennesker, og der er der masser af mad til overs. Det her, det var et kreativt mirakel for Jesus, et helt fantastisk mirakel, der viste Guds, Jesus guddommelighed. Fordi han skabte noget ud af ingenting. Det er kun Jesus Kristus, der kan gøre det her, fordi han er Guds søn. Og Jesus Kristus kan give dig din, møde dine behov i dag også. Hvis du mangler noget, og du er i en dyb nød, Jesus, han kan møde dig dine behov. Måske har du en fysisk sygdom, som du lider af, som øh, plager dig meget. Jesus Kristus, han kan, han kan omfavne dig. Han kan give dig fred. Han kan tage sygdommen væk. Han kan tage smerten væk fra dit liv. Han kan tage smerten væk fra dit indre. Måske har du øh, åndelig ufred i dit liv. Så er det til at øh, komme til Jesus Kristus. Giv dig dit liv til ham. Be ham om tilgivelse for alle dine sønder, Og så vil han give dig evigt liv. Jesus Kristus, han elsker dig så meget. Han ønsker at møde dine behov. Han ønsker at give dig fred. Jesus, han har medfølelse. Og han elsker dig så meget, at han ønsker velsign dig. Så jeg, jeg opfordrer dig til at begynde at læse i Bibelen. Jeg opfordrer dig til at begynde at bede til Gud, og jeg beder om, at jeg opfordrer dig til at mødes med andre kristne i en kirke, hvor du kan studere Guds ord. For det er meget vigtigt at studere det, der står i den her bog, som hedder Bibelen. Den, det er en fantastisk bog, hvor der står fantastiske historier om, om Guds kærlighed og Guds kraft. Jeg håber, du har været velsignet du har været velsignet ved at lytte til det her program i dag. Og jeg håber, at se dig igen tilbage på et tidspunkt. Du kan også besøge vores hjemmeside, Gospel Miracle, og der kan du også læse om vores missionsarbejde og nødhjælpsarbejde i Afrika og på Filippinerne. Og der kan du også se, hvordan du kan støtte vores missionsarbejde forskellige steder i verden. Og hjemmesiden det er gospelmiracle.org, og den står også på hjemmesiden. Må Gud velsigne dig. Ha' det rigtig godt.